Hvad siger du? Ser du porno selv? Jeg ser ikke porno, nej. Men jeg gjorde det, da jeg var yngre. Men min kæreste gør. Og må han gerne det for dig? Ja, ja. Også, og han alene og ja, far ja, og alting? Ja, ja, det må han. Så du er iskold? Ja, ja. Jeg har det sådan et skat. Gør, hvad du vil, bare du bliver tilfredsstillet. Så kender du den her situation, som hun ser her, hvor din kæreste måske ser porno på nettet, og så kommer han lige krybende hen til dig bagefter? Nej, overhovedet ikke, fordi det er typisk, når jeg ikke gider have sex, han ser porno. Nogle gange skal man jo godt være træt eller sådan noget, og så, du ved, sådan, så siger jeg, men bare se porno, skat, det er okay, og så tager vi den om morgenen. Så han tager den for sig selv? Det er ikke sådan, han kommer ikke at se porno? Altså, han kan sagtens sidde og lave porno, mens jeg bare sidder og ser tv. Mener du det? Ja. Det er sgu meget sejt, vil jeg sige. Det er mange kvinder, der er vi bare sådan, der er jeg fuldstændig ligeglad. Altså, han skal tilfredsstille, sådan er det bare. Sådan. Det er sgu da meget frisk, men vil du blive sur, hvis han så porno, og så kommer ind til dig og vil have sex? Nej, overhovedet ikke. Du ved, så er han jo bare opstemt, og så synes han jo, det er frækt. Lad os sige, det var hver gang, I skulle have sex, så havde han lige set porno på nettet inden. Jo, så ville jeg sige, kan du da ikke lide mine bryster, eller kan du ikke lide min numse, eller kan du ikke lide min tismis? Det havde jeg da sagt. Det er måske lige præcis de sætninger, hun skal sige, ja. Nat, det her faktisk.